Jeg vil nok slippe den der øl, der var en, hvor den smeltede før i hånden. Det er bare video, Jan. Det er kun video. Der er ikke noget gruppepres på jer overhovedet. Nej, det er nok ikke mig. Er det time 1 eller time 2? 1, så træder du bare frem. Jeg tæller ned fra 3. Når jeg har talt ned, så tager du ved og holder ved i 8 sekunder. Holder du alle 8 sekunder, så er du bestået. Der er ikke så mange andre, der er bestået, er der det? Nu skal jeg se. 3, 2, 1. Så ved. Der kommer en lille refleks der. 3, 2, 1. Godkendt. En mere igennem på time 1 der. Det giver point det hele, Jan. Hvad er det? Er det også en time 1 og mere? Ja. Det er easy on. Er du klar? Nej, jeg kan ikke. Du må tage med begge hænder så. Nej. 3, 2, 1. Så ved. Man kan tydeligt se, om der er forbindelse derhen. 3, 2, 1. Godkendt. Er det korrekt, at vi har 8 igennem fra